Han er bare en dreng, der ønsker et godt liv. Sammen med sin familie. Jeg hedder Alice. Jeg kommer fra Thailand. Vi har booket flybilletter til Thailand for en time siden. Jeg elsker min mor og min far. Man sender et afslag på en familiesammenføring en sen fredag, hvor vi står uden mulighed for at kontakte nogle myndigheder. Vi kan ikke kontakte advokater, vi kan ikke kontakte noget som helst før mandag. Og fra mandag til fredag, hvor Alex skal sendes ud, jamen der er altså kun 4 dage. Så det gør jo, at man skal reagere usædvanligt hurtigt på nogle ting, som man normalt bruger lang tid på i sit liv. It's a fight very, very fast, and I need to pack my suitcase. Det kan jeg slet ikke sætte mig ind i, hvordan det må være som barn at få den besked. Han udviser svære tegn på stress. Han sidder nogle gange og rocker i en stol, og det er ikke et sundt tegn. Han lukker sig ind i sig selv, og han græder. Han skriver nogle ting, som jeg ikke vil fortælle om her på kamera, men han skriver nogle meget deprimerende ting i hans dagbog, som jeg bliver ked af, når jeg læser. Han er bare en dreng, der ønsker et godt liv sammen med sin familie. Det er sgu svært. Det er ufatteligt, at man skal udsættes for de ting. Når grundlaget, kan man sige, ligesom synes vi er i orden, og begrundelsen er så svag, som den er. It's now because I have job. I have my husband here. And what about my job? 6 months, and I have to pay rent, and I have to do, because this is a new room, it's new, because I want to take care, but I want to take care of my son too, but I don't know how to do in this time. Jeg sender ham hjem til noget, som jeg ikke selv kan stå indenfor. Men jeg har ikke noget alternativ. Hvorfor kan du ikke tage med? Jeg kan ikke tage med på grund af mit arbejde. Jeg har heller ikke økonomi til at kunne tage orlov eller bare tage ferie.